Tusind tak, Jens. Tusind tak med alle de koncerter, du har på beding. Hvordan får man tid til at lave meget andet, end at sidde i lufthavne og sidde i øvelokaler med videre? Ja, det er jo det er meget, en meget stor planlægning at få det hele til at passe, selvfølgelig. Men jeg prøver virkelig at være i god tid, så godt som det kan lade sig gøre med alting. Og så er det jo meget vigtigt, at man, at man ligesom altid prøver og at være fokuseret, og samtidig prøve at lade være med at blive alt for stresset, selv i situationer, hvor der er meget stress på, fordi så kan man ikke kontrollere det, for eksempel hvis der er meget repertoire, man skal indstudere osv. Så er det vigtigt, at man ligesom prøver at bevare overblikket. Har du sådan nogle Excel-ark, hvor du lægger repertoire ind og skriver, hvad du skal kunne, hvornår og så videre med 80 koncerter om året, så er det jo... Jeg har faktisk et system, som en spansk kollega engang viste til mig, hvor jeg kan krydse noget af med nogle datoer, hvornår jeg har øvet på forskellige værker. Det er virkelig godt, hvis man har rigtig mange værker at øve på. Til allersidst skal jeg lige spørge dig. Vi hørte lige Martin Kvist Hansen, som skal vaske hænder, hver gang han skal spille rigtig mange gange inden, og Elisabeth Siversen, som har en ring, hun taler til. Har du nogle sære vaner, inden du går på scenen? Vi vil gerne høre om dem, nemlig. Jamen, det har jeg faktisk ikke, desværre. Det har du ikke? Det eneste, jeg har, jeg godt kan lide, når klaveret det står lige i forhold til gulvet. Okay, så hvordan du har haft det helt skidt i aften med det strå skru? Nej, jeg lavede faktisk ikke engang til. Okay, ja, så er det ikke så slemt igen. Tusind tak til dig, Jens Elvekær. Tak skal du have.